Så vær så sammen, velkommen til dagens vlog. I dag der skal vi til Stafet for Livet, så vi cykler bare den anden nu. Jeg fik ikke filmet særlig meget i går, det ved jeg godt, men der skete sgu ikke rigtig noget, så... Stafet for Livet i dag, og så skal vi ud og drikke Mokai i morgen, for vi skal ud til fodbold mod Randers, så det bliver en fed nok weekend. Hvad siger du? Så ja. Yes, så er vi inde foran biografen, vi skal derover. Nede ved stationen. Og vi skal bare den vej op der og på den gade der. Så det er godt nok. Så kommer vi ud foran Herning Atletik Stadion. Så vi skal ind nu og hilse på en masse gamle mennesker og, eller ja, glem det, vi går indenfor nu. Ja, yes, så er vi nede på Atletik Stadion. Ja ja. Så det er godt nok. Det er et godt spørgsmål, men vi går bare lidt stille og roligt rundt. Er det ikke den der? Ja, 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 så går jeg sammen med gutten. Husk at slette den her video. Det er ham fra sidst, bare lige hvis I skulle være i tvivl. Han har forandret sig en lille smule med det hår der, men altså, det er godt nok. Vi går på McDonald's nu, by the way. Hvor Andreas går hen hver eneste dag om ugen. Ah, mandag til lørdag. Ikke hele tiden. Spørg min Andreas, så giver de dig en hamburger med alting på. McDonald's. Jeg skal bare lige vide, det er bedre end China Mao, der ligger der. Bare lige, så jeg ved det, ikke også? Jeg tænkte også lige... Det er trods alt for meget. Jo. Sker der? Så er vi tilbage. Prøv at se vejret. Det er fucking gonge, mand. Den der quality er perfekt, mand. Det her, det er konge, mand. Tag fra en telefon. Lige præcis. Kan du se, hvor godt det er, hva'? Nære blocks. Så vi er bare til... Vi hygger os bare rigtig sådan... Nej. Vi går imod the flow of the water. Ja, præcis. Prøv at se. Alle dem, der kommer der. Altså, især hende, der kommer lige her. Hold øje med en check-in ud. Lige der. Godt forkert, vej. Hun er fucking nice. Alt hende på Facebook. Nu går vi ned på stadion igen. Det er noget elendig musik. Husk at dislike videoen. Kan vi få op til 5.000 dislikes? Det kunne være så fedt. Det er så tvivler jeg på, for så mange følgere har jeg ikke engang, men altså... Nej, men det er pointen. 5.000 dislikes, og så laver han ikke videoer mere. Det her, det er gode sager. Det er godt. Det er gode sager. Billige sager. Der sker ikke så meget. Folk går rundt. Så der sker ikke så meget lige nu. Vi chiller bare og hygger, så det er godt nok. Du er altid til dig. Jeg har hensyn ikke til en skid, mand. Gang, gang, Gucci, gang. Hvorfor siger du ikke hej i bloggen? Fordi jeg er startet. Jeg startede i går. Jeg ved ikke, hvem det er, men jeg Nej, det var fordi hun havde været hjemme ved eller noget. Jeg ved det ikke. Snakker bare. Det er en del af vloggen. Nej. Nå. Åh, for fanden. Hvad så, gut? Vi chiller bare her i det rigtig gode danske sommervejr. Han er god. Der har regnet med 1000 grader. Ah. Det her ud. Ja, så kom ud til en sø. Den er faktisk ny. Lillelund Engpark står der. Det har jeg aldrig set. Det er helt det her. Og jeg bor ellers i Herning. Og lige derovre, der er Baboon. Eller Baboon. Og der er faktisk en regnbue også. Fuck, hvor nice. Er Baboon derovre? Ja, så... Det er ikke noget. Går jeg lige stille ved siden af? Nej. Den nye sø, join den. Den er faktisk god at bade i, selvom man ikke må, men... Hvad? Du ikke kan komme rundt. Og så, det gjorde han ikke. Gjorde han ikke det? Nej. Jeg var også. Fuck for grineren. Du har ikke noget at sige. Fuck, det er dig. Yes, McDonald's er igen.
Jeg skulle ikke dagen den her gang, jeg har bare kørt forbi, men altså bortset for det. Thanks for the stafet for life, ja. Vi smutter hjem her nu. Vi gider ikke være her mere. Det er for kedeligt, ikke også? Ej, det skulle være fucking grinerne at sige hej til de gamle. Og ja, nogle nye, som jeg også kendte i forvejen, så vi smutter bare et eller andet sted hen nu. Så er det alt for stafet for livet for den her gang. Farvel og tak. Jeg skal hen igen på mandag, eller ikke lige på dagen, men jeg skal lige om derom. Så nu finder vi bare et eller andet sted at spise aftensmad, så det er fint nok. Så tager vi lige på Papas. Så fik man sin aftensmad her. Undskyld forældre, at jeg bruger jeres penge, men ja. Det er hyggeligt nok. Igen på mærken med gutten. For tredje gang i dag. Jeg har kun fået noget en af gangene, men sådan er det jo. Mærken for helvede. I køber mig ud. Jeg bliver fattig af det. Yes, så står vi nede i byen, og vi har festet hele natten. Nej, det har vi ikke, men tak for god spisetænden på Papas. Jeg tror, vi smutter hjemme nu, så det er godt nok. Og så havde vi også lige herinde, hvor vi... Her måtte vi ikke købe alkohol, fordi han var under 18. Så går vi ind til ved siden af, som er en restaurant, og der måtte vi gerne købe noget øl. Det var helt sindssygt. Ja, det er virkelig underligt. Så, ja. Arius, ikke også? Ja. Og der er sådan lidt, der er jo lidt forskelligt. Der er også et, så er der to, områder, ikke også? Tusind tak, fordi I så med. Så husk at like og subscribe, så kommer der en ny video ud, og jeg skal til fodbold i morgen, så det bliver sådan en video, jeg kommer til at lave. Det kan jeg allerede sige nu på forhånd, så hvis I ikke gider til fodbold, så bare lad være med at se det. Men tusind tak, fordi I så med, og så husk at like og subscribe, hvis I vil have flere videoer med ham her. Det bliver nok lidt svært, men ja, sådan er det jo. Ej. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses. Hej hej.